Du lytter til investeringspodcasten med Hansen og Larsen, stedet hvor de private investorer uge efter uge bliver opdateret på investeringstendenser i øjenhøjde. Velkommen til afsnit 33 af investeringspodcasten med Hansen og Larsen. I dag skal vi ikke mindst tale om om investorerne bedst kan lide, at selskaber, som har et tilstrækkeligt godt overskud og et tilstrækkeligt godt cashflow, om de kan honorere investorerne ved at udbetale udbytte, eller om det er bedre og mere fornuftigt set i et længere perspektiv at købe aktier tilbage. Men inden vi skal til det, så skal jeg lige høre, Helge. Trump eller Biden, eller er du først og fremmest Helge Larsen? jeg først og fremmest mig selv, fordi det cirkus, vi ser der, det var, altså, jeg har jo sådan tanker om, at politikere og ledere, de skal være forbilleder. Ja. Det må jeg jo nok indrømme, at det cirkus, vi så i går aftes her, nu er det jo onsdag, hvor vi optager, men det, ja, jeg ved ikke, jeg slukket. Så man kan sige, at historisk, så er det vel ikke sådan, Helge, at de her debatter, de flytter rigtig, rigtig meget. Det gør de. De kan vel flytte noget, hvis det er sådan, der er rigtig mange vælgere, og hvis det er meget på vippen, hvem det er, der har overhånden eller underhånden, hvis man kan sige det på den måde. Men det er vel ikke sådan, at de her debatter har for vane sådan for alvor at flytte masserne, er det det? Nej, slet ikke. Og der har for nylig blevet offentliggjort en statistik på det der, hvordan tallene og tilslutningen til de enkelte kandidater ser ud før og efter de her taler. Der bliver ikke rykket ret meget. De her debatter bruges til at cementere det, som folk ved i forvejen. Så der er fem uger tilbage. Hvem tror du, der vinder valget? Puhat, det bliver svært. Jeg håber et eller andet sted, at Biden vinder for at få lidt ro på retorikken, øh, og jeg er rolig ved, at han kommer til i relation til Trump, for de er begge to øh, på økonomien, som du plejer at sige. Ikke? Mm. Så, øh, og de har desværre begge to det her nationalistiske America first, mm. øh, så det bor jo ikke godt for verdenshandelen, mm. men et eller andet sted ville jeg være mere tryg, hvis det var Biden, der sad der. Jeg tror også, at det er det, som investoren tager udgangspunkt i. Jeg tror ikke, at gårdsdagens første debat eller første duel i Ohio, den har ændret noget særligt. Jeg tror faktisk ikke, at den har nogen særlig stor betydning. Og jeg tror også, at det er vigtigt at sige, at selvom vi i Europa og selvom vi i Danmark har opfattelsen af, at der er en meget stor forskel på den politik, der, bliver, der vil blive ført under Biden i forhold til Trump, så tror jeg mere, det handler om retorik, end det handler egentlig om politiske forskelle. Biden er heller ikke imponeret over Kina. Biden vil helt sikkert have en anden tilgang til den grønne verden og den grønne omstilling. Men Biden er ikke bare sådan en, der løber ud og vil sige globalisering for enhver pris. Så Biden, han tænker også på, at det der er godt for USA, det er sandsynligvis det, der er godt for den amerikanske forbruger og for den amerikanske virksomhed. Så jeg tror ikke, at man skal forvente hverken, at der kommer et pres på medicinalpriserne markant nedad. Det snakker vi om i sidste uge. Jeg tror heller ikke, at man skal forvente nogen jordskred, hvis der kommer en ny præsident. Men man skal nok forvente en lidt anden farve på den politik, der vil blive ført. Ja, og så tror jeg, at han vil være bedre til at, at have kommunikationen på, på et, et godt niveau mm. med, med alle de rådgiver der, om, rådgiver, der skal omgive ham. Trump han bliver uvenner med dem hele tiden, og vi har aldrig nogensinde før set så mange med, med, med topmedarbejdere, der er blevet afskedet, eller selv har holdt op i i den her præsidentperiode. Det har vi ikke set før. Man kan sige, at hvis vi kigger i Europa, så plejer det jo at være sådan, at hvis vi kigger i Danmark, så plejer man at duellere på indholdet af måske et partiprogram. Jeg tror faktisk, at demokraterne har et partiprogram. Jeg tror også, de har vedtaget et partiprogram på deres konvent. Men jeg er faktisk ikke helt sikker på, et, om republikanerne har et tilstrækkeligt partiprogram, og eller, om det er noget, som Donald Trump, han gør en dyd ud af. Så politik i USA... Det er i langt højere udstrækning end det, vi er vant til og end det, vi kender på de hjemlige breddegrader. Det handler om retorik, snarere end det handler om den meget store forskel i indholdet. Ja, man skal også råbe højt, op, råbe, råbe højt hvis man vil være præsident i sådan et stort sammensat land med mange stater. Det, det tror jeg, det man skal prøve at fagne de målgrupper, som virkelig betyder noget. Og jeg tror, Biden vandt kvinderne i går. Og <laughs> først og fremmest fordi at de finder sig ikke at man går efter familien og personen i det omfang som så Trump gjorde i går. Nej. Vi er godt i gang med afsnit 33 af investeringspodcasten med Hans og Larsen. Jeg er ret sikker på, at når vi kommer lidt tættere på mindre end fem, fem uger før valget, så kommer vi lidt mere ind på, om, øh, hvad det er for noget, som optager investoren. Men her og nu, jamen, så det, der optager os, det er, at vi også i den her uge, jeg også i den her uge har været heldig at få et par gode input fra jer på adressen investeringspodcasten og det er noget af det, som vi skal snakke om i dag under overskriften. Får du udbytte nok af aktietilbagekøb? udbytte eller aktie tilbage i køb Hvad er bedst? Ja, altså he, allerhelst synes jeg, at man ikke fik nogen af delene, men mm. af virksomheden i stedet for at bruge pengene på vækste. Men når de er så velhavende som for eksempel Novo er, mm. og har så mange penge i, på kistebunden, så bliver man jo nødt til at gøre et eller andet. Og så gør man jo det i Novo, at man i overvis har haft aktie tilbage køb, men man har også haft et lille udbytte. Mm. Så der har man gjort begge dele. For mig er det lidt svært at se, at øh, jeg har jeg tror aldrig, har jeg har, ligesom har set, at, øh, at øh, Novos tilbagekøb har holdt hånden under aktien. Jo, måske med sådan meget sidelænsintervalt-trends, øh, mm. så så er den i hvert fald ikke faldet. Nej. Men det har ikke været i, i, i omfang, som har påvirket aktiekursen. Så det, mange siger, jamen vi vil gerne have store tilbagekøb, og det skal så få aktien til at stige. Det er altså sjældent, at man ser det, fordi det, efter lovgivningen skal det jo foregå på en måde, så det ikke er på, påvirkende, mm. så vidt jeg ja husker. Ja. Så, så, så den del er en ting. Æ, det, I Norge er det meget almindeligt med store udbytter, mm. og det har jeg været glad for gennem årene, må jeg sige, fordi det har været rigtig store udbytter. De der små udbytter, man får i mange danske selskaber, betyder knap så meget. Men uanset om det er udbytte eller det, det er det at man sender nogle penge tilbage til investorerne disciplinerer det ikke selskaberne på en eller anden måde ud fra den betragtning, hvis de siger, vi sætter jer det her øh, i udsigt, uanset om det så sker via aktie tilbagekøb eller udbytte, jamen så er det jo en eller anden form for en forpligtelse, selvom det ikke er en fordring, som der er nogen, der har. Og hvis det skal disciplinere selskaberne, betyder det så ikke i virkeligheden, at selskaberne de skal skele noget mere til det her og sætte nogle penge til side, som de så ikke bare klatter væk. Jo, det er det, man gør, og det gør man jo typisk i Norge, især inden for shipping. Altså der er man helt klar i spyttet, og så gør man det, at så frem at vi får det og det overskud, så vi udløse så så meget til ejerne, og det er så aktionærerne. Udbytte, synes jeg, er sådan er mere gennemskueligt. Det med aktie tilbagekøb, det synes jeg straks er svært at finde safe i, i Man kan sige, at hvis nu er du selv lidt inde på det med nogle nordisk, vi har også andre selskaber, de kan jo både blæse og have mel i munden og så alt muligt andet. Det vil sige, at de kan købe aktier tilbage, de kan udbetale udbytte, og så har de tilstrækkeligt stærk cashflow til, at de kan investere og reinvestere i deres forretning, uden at det på noget som helst niveau går ud over driften, og uden at der er, nogen, og væksten, uden at der er nogen som helst der stiller spørgsmålstegn ved, om de har den tilstrækkelige finansielle styrke. Det er vel næsten det bedste af alle verdener, er det ikke det? Jo, det er det. Og der, det kan man jo se, at sådan nogle selskaber, det er jo sådan nogle, som vi investorer er jo rigtig, rigtig glade for at investere mm. i, som ren basis i vores portføljer. Mm. Novo er jo et fantastisk eksempel på det her. ikke? Mm. Der er mange, der bruger argumentet om, at hvis en aktie den er relativt lavt prisfadsat, Jamen, så må det jo være det bedste at købe nogle af de billige aktier tilbage, som man så inden for en kortere periode kan annulere, sådan så de værdier, der er i selskabet, de kan blive delt ud på færre ejere. Og hvis man har et selskab, som er undervurderet i forhold til investorernes opfattelse, og man køber nogle af de her billige og undervurderede aktier tilbage, jamen, så er det jo sådan set egentlig sådan, at investorerne de bliver rigere. Er det, ikke bare, er det ikke bare en formel, som alle skulle følge, Helge, eller er det ikke så let? Det er ikke så let, fordi vi ser jo ikke, øh, altså det kan godt være, at de køber op, men vi ser jo ikke ligefrem nogen positiv udvikling i aktien, men bare den blev på samme niveau, mm. så vil man jo være glad for så det, så, så er det mindre kage, man deler. Mm. Men øh, det gør den nogle gange heller ikke, så falder den alligevel. Ikke? Mm. Altså, der, når aktier, når selskaber, deres aktiekurs er meget lav, så, mm. så, så kan der også være noget fundamentalt galt et eller andet sted, som man ikke har opdaget. Så... Øh. Altså for mig at se, så er det sådan, at aktietilbagekøb, det kan sagtens være fornuftigt. Og aktietilbagekøb af selskaber, øh, hvor, som har en lav aktiekurs i forhold til det, den indtjeningsmæssige formåen, man kan lave, det kan sagtens være en god idé. Men det kræver, at ledelsen, de forstår det. Og det, de skal gøre, det er sådan set ikke kun at købe aktier tilbage, men de også forstår at drive på de profitabilitetsindikatorer, som de kan drive på. Så bare det, Per definition at købe aktier tilbage for en bank, der handler på 0,4 gange bogført egenkapital, det er ikke nogen trylleformular. For hvis ledelsen ikke er i stand til at drive en forretning, hvor man kan lave en fornuftig egenkapitalforrentning, så betyder det sådan set bare, at man køber nogen af de aktier, der kan handles i fri handel, den køber man af børsen, men det betyder ikke nødvendigvis, at aktionærerne de bliver rigere. Så hvis aktietilbagekøb med selskaber, der har undervurderede aktier, ikke bliver fuldt op af en ledelse, der forstår, hvordan man skal drive en virksomhed på profitabel basis, og ikke forstår, at en aktionær er en meget vigtig stakeholder, jamen så er det faktisk bare fatte at og tro, at man kan købe nogle af de billige aktier tilbage, og så kommer resten af aktionæren til at blive øh, øh, rige. Præcis, og det er jo også, som lige sagde før, at jamen, der kan være en fundamental galt i det, og det kan også være ledelsen der er noget galt, men så kan man købe lige så meget aktier <laughs> tilbage, man vil, men det, det rykker jo ikke ret meget. Man skal have tiltro til, at virksomheden den drives mm. fornuftigt, og øh, at man sø vil, i virksomheden vil søge og vækste virksomheden. Vi ser ofte, eller sommetider, hvis et selskab kommer med en nedjustering, og de har masser af penge i kassen, så, ligesom, så vil de afbøde den kursmæssige effekt, og så går de ud og køber aktier tilbage. Men det, at de går ud og køber aktier tilbage, det er jo ikke nødvendigvis noget, der formiller investorerne i en sådan omfang, at efter de har annonceret det aktie så kan aktien jo stadigvæk godt blive ved med at falde. Er det, er det mærkeligt, synes du? Nej, fordi de køber jo op af nogle penge, som de skulle bruge til at vende det her, mm. det der negative udvikling, man lige har meldt ud. Så de skal endelig beholde pengene i kassen, og så skal de melde ud, hvad vil vi gøre ved det her, den her problematik, hvor vi har, har været med en negativ melding, vi har mistet en stor kunde eller noget andet. Øh, jamen, der skal de melde ud, at vi aktivt går ind for at bruge de penge, vi har i kassen til at vende situationen om. Ja, og det er jo den der manglende commitment, det er jo den der manglende interesse for at tage udgangspunkt i, hvad stakeholderne, hvad ejerne, de synes er det rigtige, som driver aktiekursen. Og så kan man også sige, hvis man skal bare kigge på en enkeltstående faktor og kun har den for øje, så det, der driver prisfastsættelsen og udviklingen i prisfastsættelsen for et selskab, det er jo earnings momentum. Og hvis et selskab har været ude og meddele det går lidt ringere end det, vi havde regnet med, jamen så vil vi se, at investorerne og analytikere næste gang, de skal tilpasse deres kursmål og deres indtjensforventninger, så går det ned. Og hvis det går ned, så går kursen ned. Og, og så derfor så kan man sige, at det kan da godt være på rigtig lang sigt, at det er en formidlende omstændighed, at man går ud og køber aktier tilbage. Men hvis man ikke understøtter de ting, som man driver sin forretning på med gode ting, med gode tiltag. Gode tiltag, som skal vende den udvikling, som er negativ. Så er det sådan set egentlig ligegyldigt, fordi så betyder det sådan set bare ligesom, øh, ligesom hvis jeg går ud i noget kviksand, så synker jeg bare dybere og dybere og dybere ned, og det gør altså ikke, at jeg bliver gladere af det. Nej, det er præcis. For det var faktisk tæt på det, jeg sagde lige før. Ikke? Altså, det er jo, de skal vækste virksomheden, de skal vende situationen om. Og så kan, må de jo gerne købe op samtidig, hvis de er i stand til det, men det, det duer bare ikke. Altså, der skal bruges penge til, til, hvis man skal lave en turnaround på noget, en meget alvorlig melding. Ja. Men vi kan godt have en situation, Helge, hvor det der med udbytte versus tilbagekøb, det kan have lidt at gøre med ejerstrukturen at gøre. Ja. Hvis man for eksempel kigger på Top Danmark, så kan man sige, at de store øh, ejere, dem, der har mere end 5% ejerandel, ja, de udgør nu mere end 70% af Top Danmarks ejerbase. Og i den her scene, jamen så kan man sige, at de her ejere, de har jo sådan set ikke nogen interesser i at komme til via tilbage og ejer en større del relativt af selskabet, fordi jo flere aktier, man køber tilbage fra det der niveau, jo mindre bliver der jo at handle med, og så bliver der måske lige pludselig en likviditetspræmie, som kommer til at få en indflydelse på pristandelsen. Ja, det er typisk i selskaber, hvor man har meget store ejere, at man ser de her store ud byder For eksempel i Norge med Frederiksen, da han kører med en enorm gearing i sine selskaber deroppe og så bor han øh, på Malta, øh, eller København, der kan jeg ikke rigtig huske, men der er i hvert fald skattefrihed for udbytter, og øh, så han malker jo alle de der selskaber, øh, når han kan komme til det, og i og med at han forlanger et højt udbytte, så er det jo til en gavn for alle os andre små investorer, der investerer i de samme selskaber, og det har været grund til, at jeg har været med i hans slags selskaber og shipping igennem en del år efterhånden. Mm. Fantastisk store udbytter, så øh, det kan man vel glæde sig over. Mm. Øh, og så sørger han for den finansielle gearing. Det kan, det kan vi andre ikke. Og vi ved jo, at shipping i Norge, det er boom-boss. Det er, at når man surfer på den høje bølge, så er der stort set grænser for, hvad folk de forventer. Vi var meget inde på det i løbet af foråret og vinteren, der, hvor der var rigtig gode tankrater for eksempel. Når der er rigtig gode tankrater, så er der rigtig god indtjening. Når der er rigtig god indtjening, så er der rigtig god stemning på aktiemarkedet. Men jeg skal så godt nok love for, at den er rigtig god indtjening. Så kom der en corona forbi. Og... Så kom der corona, det ser mere ud som om, at de her skib, de tager vand ind, end, end det er blevet forvandlet til speedbåde. Ja, det er rigtigt. Vi skal en lille smule tilbage til afsnit 23, og i afsnit 23, der snakkede vi lidt om kursmål, og det her, det er også drevet af en henvendelse, som jeg har fået. Er der forskel, når vi ser nogle analytikere, som baserer en anbefaling eller et kursmål øh, på, at det her selskab, det er for billigt øh, prisfastsat i forhold til de indtjeningsvendere, der ligger. Er der forskel i det, og eller hvis en analytiker sidder og kigger på, vi tror nu, at den her vækst, den går mok. Og det vil jeg nok starte ud med altså, at sige. Der er meget stor forskel. Øh, så når det er sådan, at I som investorer, I ser, at der er nogle analytikere, der melder ud, den her den er sådan set alt for billig, jamen, så kan det godt kortvarigt give en optur. Men det er jo ikke nødvendigvis sikkert, at den her kortvarige optur, den her, at der er nogen, der byder nogen op til dans, det er jo ikke sikkert, at man vinder VM i latinamerikanske danse på gulvet. Nej, altså vi har, vi har også lidt forskel globalt på analytikere, altså hvordan de er generelt, altså i, her i Europa og i Danmark er vi jo meget kendt for, at vi går ind og kigger på PE-værdien, og vi regner gange og dividerer, og mm. vi er ikke så vækstorienteret og momentumorienteret, og vi har nok heller ikke så stor, altså der står godt nok noget om cashflow i de fleste analyser, men det der med en virksomhed, som vi ser alle de tech-aktier i USA, lige pludselig kan lave et kæmpe cashflow, <laughs> altså ikke noget, noget overskud, men de vækster enormt, så begynder man at prise for, for hver gang du får et, med, et nyt medlem på Facebook, så skal det ja. altså op i pris, fordi mm -hmm. man ved hvor meget det bliver værd øh, ja. fremadrettet. Ja. Øh, man kan jo så gå galt, det har man jo gjort på Twitter og sådan noget i hvert fald en del antal analytikere men det er jo det, der betyder noget. De har en helt anden indfaldsvinkel til det her, og de forstår det der skaleringsbegreb, og får det puttet ind i deres analyser. Ja. Og så, gud døde mig, har de også gjort det på en bilfabrik, ikke man så, så, det, så, det, så det er vigtigt at forstå spillereglerne, og spillereglerne den er, når man er i USA, så er der ikke noget over, og ikke noget ved siden af vækst. Det er vækst, vækst, vækst. Og så længe væksten er intakt, så vil man kunne se nogle selskaber som Zoom, eller som Tesla, eller som Nikola, som vi var lidt inde på i sidste uge, som du udnævnte til Nikola Light, og der vil jeg sige, at siden den gang, da aktiekursen vel blev skåret i tre lige små dele, her, er sagt, den er faldet med en tredjedel, noget af den stil. Så så længe den der vækst og vækstdrømmen er intakt, så spiller prisfastsættelsen ingen rolle, fordi investorerne de siger, enten så bliver væksten så kraftig, at Øh, vi kan tjene nogle penge på det her selskab, de begynder at tjene penge, så vi udbetaler noget cashflow tilbage. Eller også så sker der det, at der kommer en i morgen, som har endnu større forventninger til væksten, og som er villig til at betale en endnu, endnu større pris. I det øjeblik, hvor væksten ikke er der. I det øjeblik, hvor selskabet går x vækst, eller hvor væksten den går ned, så spiller prisen heller ikke nogen rolle, fordi så er der ikke nogen købere. Så i USA, der er der ikke noget over, og ikke noget ved siden af øh, vækst, fordi the winner takes it all, og nummer to, det er den første taber. Man kan sige, at nogle af de her analyser, der har været med høje kursmål på Nikola, de er jo gået lidt galt i byen i forhold til de tech-aktier som Facebook og Amazon og alt det her. Og det er jo, at man her har man en virksomhed, der, er, der ikke har noget salg. Mm -hmm. yeah. Så, så og der mener jeg nok, at man skal være meget, meget forsigtig når, som investor mm. øh, og kigge på den type analyser, som siger øh, nogle meget høje kursmål. for ja. nogle ting, der måske er aktuelle om tre år, okay? Okay. så kan man begynde at sælge en brændt Hvor mm. Hvorimod de eksisterende virksomheder, der kan man jo følge deres skalering fra kvartal til kvartal. Mm. Øh, og der synes jeg nok, at øh, jamen, så må man indse øh, som investor, at kursmålene er høje, men det er altså væksten, der driver kursmålet hos hmm. analytikerne. Ikke som i Danmark, hvor det er nogle andre parametre, man fokuserer på. Yes, og hvis I vil have et uh, review på, hvad det var, vi snakkede om, da vi gik igennem kursmålene, jamen, så var det jo i afsnit 23, så, hmm. og der kan I få en høre en lang række mere ting om vores holdning til det. I rækken af mange gode spørgsmål, som vi har fået, Jamen der er der jo et spørgsmål, som jeg ikke så sjældent får. Hvornår er det et godt tidspunkt at købe en aktie, og ikke mindst hvornår er det et godt tidspunkt at sælge en aktie på Helger? jeg vil sige nu kommer det kommer helt an på aktien men jeg har det svært ved at sælge jeg finder det gode tidspunkt at købe en aktie og ofte jeg rammer aldrig bunden på de aktier jeg kigger jo nogen, der, jeg kigger på trenden som helhed op eller ned kommer der en, en, en nogle tilbagefald så er de gode at købe for mig det er i hvert fald for de aktier, jeg kender rigtig godt. Mm. Jeg, kan jo, jeg kan jo sagtens se, hvordan bevægelserne er inden for laks og nogle andre sektorer. Så der køber jeg på tilbagefaldene. Så jeg køber aldrig det hele på en gang. Nej. Jeg supplerer op ja. løbende på tilbagefald. Det er også meget vigtigt, at man ikke sidder på en for stor position i en selskab, man ikke rigtig kender. Det er, er rigtig tofske dumt at gøre, for at sige det mildt. Ikke? Ja. Øh, bare fordi man har læst om den på Facebook, så er det ikke ens ja. med det. Den bliver god. Og vi har jo set det med de her grønne aktier, det er og Wow og det her. Mm. Ikke? Det, det ser ikke så godt ud der. Nej. Så køb en lille position, og så køb mere på tilbagefald øh, i den stigende trend. Så kig på trenden hele tiden. Mm. Og man kan sige, det, som jo er måske lidt interessant, det er, at der er mange, der tager udgangspunkt i, at når en aktie stiger, så bliver den egentlig dyrere. Men jeg synes jo, at man et stykke hen ad vejen, der skal man sige, at når aktien den stiger, så kan man jo vel lige så godt tage udgangspunkt i, at det er fordi, den bliver valideret af flere. Det betyder ikke, at den ikke stiger, at den ikke er ved at toppe. Men det, men det man skal holde øje med, synes jeg også, at det er, at det her er et udtryk for, at det her selskab er mange og flere og flere er i en turnaround er i en god gænge, er en bedre udvikling, og ser vi stigningen, fordi de, de hæver deres indtjeningsforventninger, så skal man jo egentlig bare happy-go-lucky, så skal man egentlig bare blive der, og, og et langt stykke hen ad vejen, jamen så er jeg enig med dig, der er fænomenalt mange momentumbaserede investorer, og det er sådan lidt ligesom øh, toget nede ved trinbrættet, når der kommer den her skrættende lyd af de her højtalere, som burde være skiftet ud for 25 år siden, gå ikke over øh, jernbanesporet, der kommer tog, Jamen, så kan man sige, at hvis man går ud og stiller sig ud foran et tog, der kører rigtig rigtig stærkt, jamen, så er det altså faktisk sådan, at man risikerer at blive kørt over og kørt ned af toget, og det er jo ikke nogen god oplevelse. Nej, Men generelt vil jeg sige, det der, hvis man bruger tranten, og jeg har skrevet lidt om min bog, Den, den Tålmodige Investor, der har skrevet en, en kvart side om, hvilken teknisk, teknisk analyse jeg bruger, og det er jo det, at jeg kigger på tranten, og så kigger jeg jo på det der med stigende bunden og stigende toppe. Og og modstandsniveau og sådan noget, her. og det er meget, meget enkelt. Alle kan finde ud af det, der er det ikke sådan molapyk eller øh, videnskab, som er, som er svært at gå til. Mm. Man kan kigge på trenden og så sige, jamen hvad er det det, jeg gerne vil være. Mm. Men det kan jo ikke undgå, at der kommer dårlige nyheder fra virksomheder, og så skvatter de langt tilbage. Og så er det, at man skal vurdere, jamen er det noget permanent varende, er det permanent det her det, for virksomheden, at markedsforholdene bliver dårlige. Eller og så gælder det jo nok at overveje, om man ikke skal reducere eller sælge helt ud. Men, men hvis det ikke er, det, er det tilfældet, så kigger man bare lige på trenden en gang til. Ja. Og så kan man købe op. Eller sælge. I den her uge har der været lidt snak om home buyers eller global udsyn, det vil sige, hvor stor en del af en portefølje skal man have i sit eget land på sin egen naturlige spillebane på hjemmebane, og hvor stor en del skal man have af globalt. Og hvis vi sådan kigger på nogle øh, sådan globale data, jamen så tror jeg, at jo større et land er, jo større er mulighederne for, at investorerne kan finde det, de leder efter inden for forskellige sektorer i landet selv. Det vil sige, at amerikanske investorer de har et stort home bias, hvorimod øh, investorer, som er, uden for, eller som er i et lille land, øh, de er nødt til at kigge ud af. Og noget af det, som jeg har set i den her uge, det har været, at man sådan sidder og kigger på, at det ikke er ikke sjældent, at investorerne de har en 70, 80 eller 90 procent home bias til deres eget land. Det er ikke så mærkeligt. Hvis vi kigger på hos Nordnet, har jeg set nogle tal i den her uge. Nordnet Danmark, vi har lige nøjagtigt passeret, at mere end 50 procent af Nordnets investorer, eller af Nordnets investorers penge, er anbragt uden for Danmark. Det tror jeg faktisk, det er verdensrekord. Ja, altså og det er også det indtryk jeg har fra de sociale medier og proinvestor.com. Det er, jamen man er ikke bange. Man har som basismæssigt har man Novo og Genma for eksempel, mm. ikke? Og vi har en stor andel af farme og god farm kvalitetsfarma i Danmark. Høj kvalitet, ja. ja. Og hvis vi ikke havde det, ville vi nok søge endnu mere til udlandet. Yeah. Så det, det ligger ligesom basen i, i vores porteføljer i Danmark, de, de private investorer, jeg har i mit netværk. Men de er sgu ikke, undskyld udtryk, de er ikke bange for Gud og over landets grænser. Og hver gang, jeg, jeg ser tit de her, at sådan førende analytikere og finansmedier siger, ja, men danskerne, de har ikke fokus ud og til, de har ikke et internationalt syn på ting mm. og Ja, jo, det, det, har de altså. Det beviser tallene fra Nordnet også. Jamen, det, er, det er noget vås. Altså, det, det, siger, Jamen, any, det, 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 siger det, det, siger det, det siger forkert så kan man derudover, så kan man sige, Helge, øh, noget af det kan jo være et akademisk spørgsmål, om vi skal være 40 eller 60 eller 50. Det eller er klart, og jeg prøver at forklare det med, at farmaselskaberne ja. fylder jo meget, fordi vi har kvalitet der, og det vil være dumt ikke at have dem i sin portfølje mere eller mindre. Absolut. Og derudover, Helge, så kan man også sige, hvis det er sådan, som det nu forholder sig i Danmark, at den danske økonomi, den er jo meget åben, og hvis du bare lige tager bankerne og de lokale forsikringsselskaber, det er ikke for at tale dem ned, tager dem væk, så resten af de selskaber, som er i C25, de har 90-95% af deres forretning uden for landets grænser. Det betyder på den ene side, at de bliver benchmarket af globale konkurrenter, og det betyder samtidig også, at de bliver benchmarket af globale investorer. Så i den henseende så kan man faktisk godt sige, at en dansk portefølje, uanset om den er relativt koncentreret i life science, jamen så har den faktisk et globalt tilsnit, som gør, at den globale andel eller den globale følsomhed, den er større end den, man bare kunne få indtrykket af, når man kigger på et lille land med 5,8 millioner indbyggere. Det er knagen med nogle gode tanker, god reflektion, fordi det er jo præcis sådan, det er. Mm. Så man er jo faktisk international som investor i Danmark, når man køber en Novo-aktie, eller for den sags skyld en Genmab-aktie. Og vi ser jo også, hvorfor Ceylan Pharma og andre biotech-virksomheder, de søger til USA, jamen det er fordi, de vil gerne benchmarkes, de vil gerne have fat i, i flere udenlandske investorer. Så jeg vil sige, den del for vi er nok bedlet for, for alle de her, der udtaler sådan forholdsvis negativt om, hvordan de vil er i de private portefølger. Jeg vil faktisk slutte afsnit 33 i investeringspodcast med Hansen og Larsen af med at sige, at der er nok en hel del af dem, der udtaler sig om det her. De udtaler sig på bruttoniveau og ikke nødvendigvis i detaljniveau, fordi de kender nok ikke sådan for alvor indekssammensætning, og de kender måske heller ikke investorenes positionering. Men er det sådan, at de kigger på, hvad de private gør, hvad de private gør, hos Nordnet og hvad de private gør hos Nordnet Danmark, så er jeg faktisk meget tryg ved, at man er gode til både at bevare det, det lokale og globale øh, udsyn med hensyn til de aktier, man har i Danmark, men også at man ikke er bange for at gå ud over landets grænser for at diversificere sig uden for den risiko, som der er måske er nogen, der tror på, at man har lidt for meget af i Danmark. Altså jeg har det indtryk fra Sverige og Norge, øh, og især fra Norge, da når jeg har, på de der boards og prøver at diskutere lidt internationale aktier, de snakker mm. sgu kun om deres egen. <løb> altså, der kan lige komme en nabel ind forbi, ikke? Men, mm. men jeg ved ikke, hvordan tallene er der for nogle af de men jeg synes i hvert fald, danskerne er meget, meget flinke til at sprede sig ud over hele verden. Danskerne er faktisk flinke, og jeg har faktisk tallene. I Sverige der er det sådan, at uh, cirka uh, 18 procent af de investeringer, af de investeringspenge, man har, de ligger uden for Sverige, og 82 procent ligger i Sverige. For så vidt går Finland og Norge, i Nordnet-regi, der ligger vi cirka på en fjerdedel i i runde tal, og så bare lige igen genopfriske i Danmark. I Nordnet Danmark, der har de private investorer, Nordnets kunder, de er anbragt lige over kanten af 50% af deres investeringspenge. Jeg synes, der er god grund til at kigge med flaget. De gør det fremragende. Ja, det må man sige. Det var alt, hvad vi har valgt at tage med i 33. afsnit af Investeringspodcast med Hansen Larsen. Husk, at vi er meget glade for stadigvæk at få jeres mange gode input, og adressen er fortsat investeringspodcasten snablagnordnet.dk. Vi ses i næste uge. Du lyttede til investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Vi ses igen i næste uge.